I dag er det blevet tid til en ny test, og vi er på vej i 7-Eleven. Thailand er et fantastisk land med energidrikke. Og i dag der skal vi teste tre energidrikke, og nu er jeg på vej i 7-Eleven her i Lampang, Nord-Thailand. Og vi skal ind og finde tre stykker energidrikke. Vi vil prøve at teste og smage og fortælle, hvad jeg synes om. Når jeg siger vi, det er fordi, jeg har kronen med. Jeg kommer nok ikke til at drikke tre energidrikke, så kommer jeg jo ikke til at sove i aften. Men nu går vi lige op i, til 7-Eleven. Her, så er vi kommet til energidrikkene. What do you want to try? I think we tried this one. No in Denmark, darling. Not in Denmark. Okay. And we need Emloy Hasip here. Then, Hasip. Yeah, and what do you think more? This one? Red Bull. Yeah, everybody know Red Bull, so we don't take it. Kalabao? Yeah, Kalabao, no in Denmark. Yeah. I'm sure, no in Denmark. Okay. Now we go by. Det her, det bliver rigtig godt. Nu er vi betalt. Så fik vi købt de her tre energidrikke, og nu er jeg gået tilbage til hotellet og prøvesmage dem. Så er vi kommet tilbage til hotellet, og nu skal vi til at teste de her tre skønne energidrikke. Her i Thailand, jeg elsker, at de er på sådan nogle, jeg kalder det en medicinflasker. Vi har den her Kalaubao og Lipo, et eller andet, og Emloy Hasip M150. Vi starter med den her. Kalaubao. Det er også den største. Vi dufter også lige en gang. Der er ikke så meget power i den, synes jeg. Den smager bare lidt ligesom noget tyndt sodavand. Og så skal vi bruge den her Lipo Vitan. Og ja, igen, det er så nogle fede flasker. Den dufter godt, den her. Den dufter af det der tyggegummi, man kunne få i gamle dage, da vi var børn. Der var også god smag i den her. Jeg kan lige fortælle en lille historie om den her. Jeg var i Pattaya, hvor jeg mødte en fuld svensker. Han lavede en drink med Hong Tong whisky og Sprite og den her energidrik. Det kan bare anbefales. Men der er lidt mere power i smagen, lidt mere tyggegummi-agtigt. De der røde og blå tyggegummier, man købte købmanden for 50 øre engang. Og så skal vi prøve Emloy Hasip. Det Emloy Hasip, det er bare et fedt navn, synes jeg. Så. Den dufter lidt som en sportssodavand. Der er også der er noget power i den også. Der er noget ingefær og noget honning i den her, kan jeg se. Jo. Ja, nu skal jeg jo til det der valg der om, hvilken jeg synes, der er bedst. Den her Kalaubao, den var lidt trist. Den var sådan, ja, ligesom en god gang tynd saftevand, synes jeg. Den her, den var okay. Men jeg tror altså, min vinder, det er Emloy Hasip. Det er nummer 1, 2 og 3. Det synes jeg i hvert fald. Ja. Ja. Hvis I sidder ude og har været i Thailand og prøver at drikke nogle af de her, så skriv hvad for en I synes, der er bedst. Eller eventuelt nogle andre energidrikke her i Thailand, jeg skal prøve. Men vinderen blev
Emloy Hassi. Så det her, det var igen en lille testvideo. Der kommer flere, og næste gang skal jeg prøve at spise noget mad i 7-Eleven. Men tusind tak, fordi I så med og var med til den her lille test her. Og vi ses snart igen. Og husk at subscribe min kanal og like den her video, for at der kommer flere. Tak for den her gang.